konjak. Så gerne uden vand. Og noget brødpapir. Brødpapir? Ja, ja, nu skal jeg se her. Værsgo her, det er hvad vi har. Tak. Så varet, altså alligevel husholdelsen. Ja, det var det, jeg sagde straks i morges. Det er hende, sagde jeg. Ja, det er et stærkt stykke, hva? En husholdelske. Hvordan går sådan noget nu til? Ja, vel, jeg nu kommer. Værsgo her. Hvordan kan sådan noget gå til? Nummer større? Ja, jeg tror også et nummer større. Ja. Nu skal de se. Vi har en anden her. Den er lidt større. Tak. Den bliver nok god. Mm. Men jeg kan da selv snøre. Ja, det kan jeg da også. Jamen, det var det ikke lov til. Det skal sådan et par små hænder, skal man ikke bruges til. De er som ikke så små. Åh, de bruger da mindste nummer i handsker. Næst mindst. Nå ja, der kan de selv se. Er den bedre? Ja tak, jeg tror... Ja, udmærket. Ja tak. Skal vi sende dem? Ja tak. Assistent Erik Hansen. Javel. Næ, forresten. Jeg tror, jeg selv tager den med. Nå. Jeg skal nemlig ud i aften. Måske. Altså, hvis de kunne tænke dem. Må ikke møde dem i aften, frøken. Ja, i al beskedenhed. Bare et stykke smørbrød. Værsgo.